Så. Filmer den? Ja. Okay. Går du top eller midt? Jeg tror jeg tager top med Xinjiao. Det er jo gået fra at tage midt, hvis... Xinjiao. Sin shoe. Ikke vand jeg suge, tak. Okay. Og hvis det er banner, så er jeg suge. Så er jeg ikke suge. Jeg suger OP carry. Hvis jeg ikke får jeg suge, så har jeg bare carry. Måske får jeg faktisk suge. Can I feel it? Am I get? Yeah, me. Oh my god. Dejligt. Så er det bare nu anden medicinske p-kamp. To the arena. Jeg kan kraftigt til sådan noget. Godt. Ja, lidt. Slap af ham. Ja. Okay, så skal jeg mod Trinde mere. Der smadrer ham muligt. Ja. Kom nu. Fuck, det er scary. Please ikke tage og suge. I beg you. On my fucking knees. Og hvis de ser ham, så er det bare slemt på 2 måder. Mhm. Du får ham ikke, og du skal imod ham. Mm. Bare går jeg bare ikke på computerskærmen. Jeg er ligeglad, så går jeg bare. Oh, Og I feel the power of Mika playing your Zoom. Finally something good happened. I'm so happy now. Nu er nødt til at bare skal mod sådan det mest irriterende med champ ever. Hvad forstår du? måske skal du mod det sende. Midtlanen, det er hvad Krasmus gør. Du kan sagtens med lige sende, at du tror måske det der. Hans midtbedste Q, jeg skal bare have en væg, så. Mika skal lige reklamere for dit profilbillede på Sky. Nej. Så krasset. Skal jeg ikke være gøre det alligevel? Nej, jeg er ligeglad. Det løber rimelig højt. Reclamation. Okay, vi tager lige 10 sekunder med fullscreen. Og så kommer der godt nok lige en annonce. Bør kriminelle udlændinge udvises i stedet for at komme i fængsel. Men passer til mig, jeg er en kriminel udlænding. Udvises i stedet for at komme i fængsel. Nej, de skal sgu da ikke. Hold da kæft, din fugle går amok. Hvis nu prøver at rape hinanden, sådan noget lov. Men det har jeg lært dem. Så. Du er så god til kæledyr det hele. Hvis bare jeg var så god. Det er altid været sådan nemt. Halle, kan man lige stoppe luksus oldse med mig? Hvor det kan man ikke vel? Jeg tror faktisk godt, du kan forkorte det. Eller, jeg ved det ikke. Jamen det er fordi, det er sådan, det er ikke noget, der flyver afsted. Det er noget, der var sådan på frem i den der ting der. Nej, så ved jeg... Ej, det tror jeg faktisk ikke. Man kan blokke hendes kugle, så der er sådan noget. Skal jeg lige gå på YouTube og se, om man kan... Din fugle går ret tæt, men det burde, det er helt forfærdeligt. Hold da kæft, hvad laver din fugle? Er det så... Er det så højt? Ja, det er sådan, det går fuldstændig mørkt. Jeg prøver helt til at slå en anden ihjel eller sådan noget. Ikke lige nu, vel? Nej, nu kan jeg slet ikke høre det. Hvad fuck har det gjort ved dem? Jeg har spist dem. Oh no, not the greatest. Barbecue birdie.
begynder det. Fyret bare afsted. Chip, fokus, lock, fokus, next. Ja. Det. Så. Nej, det stopper ikke en salty. Jo. Var det det, der var inde at kigge? Ja. Det var sådan helt stille, jeg var sådan, nej, nu skal den for mig igen. Way. Det er selvfølgelig med at have ikke noget flash. Så hvis en boost i skal du bare fuldstændig fyre ind på den. Ja. Og Lyxer der er så det er spændt. I'm okay. Jeg think I'm okay. Jeg er ikke lige okay. Ej, det kan jeg ikke lide. Jeg vil ikke med okay. Kan vi køre? Yes. Ikke bare lige. Er det selv? Mhm. Kan vi ikke bytte lane? Så jeg skal mod Lux. Nej, vi skal med Kale. Nå, Kale, nej, det gider jeg kraftedeme mig ikke. Jeg vil godt være imod Dr. Smoking Weed. Hvad? Dr. Smoke? Jeg vil godt være imod ham. Altså, i tilfældet af, at Kale, hun godt kunne gå support, så vil jeg godt med. Nej, jeg syg hovedet, hvis du skal med, så skal jeg med. Men hvis Kale går med, så nice. Så skal du jo også med. Jeg tror bare, at lave en dans i sprogen. Hvad? Så danser jeg bare i sprogen. Det vil jeg gerne være med til. Jo. Så hvis Kale går midt, så danser du også i sprogen. Ja. Godt. Men hvis Kale hun går top, så laver jeg den vildeste dans. Så griner jeg, det så forfærdeligt godt. Men det tror jeg ikke, hun gør. Nej, det tror jeg heller ikke, hun får så meget med. Men Dr. Smoking Weed, ham vil vi godt have. Oliver, skruer du ikke lige ned? Fuck dig, nu døde jeg. Fuck dig, jeg skal smadre dig. Og det var sgu ikke lige noget. Fuck dig, nu døde jeg. Nej, Oliver, ikke nu. Så er det så type. Much wow. Oliver, hvad er du gang i? Jeg døde. Perfekt. Jeg død! Kom nu. Er det Tynde, jeg venter på? Ja, han er på 12%. Han er ved 16 med mig. 17, Ja, 17, 18, 20. Okay. 30. Måske går han i gang nu. Han har lige sat sin toaster i kontakten. Så. Ja. Ej, nu er det faktisk ikke engang en toaster mere. Nej, jeg bliver opgraderet til en kartoffel. Hent til en kartofler. En kartoffel over. Nu er han inde på 100. Kan vi begynde nu, tak? Ved mig er han på 98. For en gang skyld er det ikke mig, vi venter på. Stolt. Du kom faktisk hurtigt fra start. Stop. Kom Mika, vi laver lige dansen. Okay, jeg skal lige købe først. Okay. Men jeg har ikke engang set ham at danse. Nå ja.
hvor der bare vild gang i min dans. Hvor du laver musik, mens jeg står og danser. Jeg får bare spydet igennem Du mig. burde faktisk være død for længe siden. Nej, jeg er suge. Rigtig en vind. Ikke røre mig. Burde vi hjælpe udyr? Nej, lige meget så. Jeg skal ikke. Du skal. Nej, men kæft, jeg skal ikke gøre noget som helst. Jeg skal bare se på den. Se på den, mens den dræber udyr. Vi har en udyr, som gør sådan, hvad hedder det, Tiger Stance jungle. Det er også godt. Ja, det er okay. Han er i hvert fald rimelig god early, men jeg fik han sådan det bedste late game. Mindre han kan nok ikke køre ind. Altså Michael, hans Tiger Stance, den er faktisk fucking god. I jungle. Jeg troede også, det var hans... jeg begyndte at tage hans Tiger Stance, når jeg spiller om jungle. Og det er ikke, jeg spiller ham ikke jungle. Jeg spiller lige selv jungle. Spiller ham heller ikke så meget mere. Det var bare vanskeligt, at ingen cooldowns, der 100 på det var, ser mig lave den med flash, og så prøver den med blaze. Og så opdager bare, der 300 sekunder på den der. Wow, Michael, prøv lige at se, hvad jeg har lært. Hvad har du lært? Holy fuck, det fyrer mig. Hey, shit, kan vi ikke beklage. Så kan du lære det. Kan du sådan allerede taget E på, bare for fuck mig op? Og jeg skal mod en dejlig trunde mere. Jeg kan ikke ramme min tornado. Det vil sige, der er sådan en arcade, hun er irriterende. Gå væk, Kate. Eller, jeg har ikke gjort det noget. Jeg skal bare sørge for, at ham har trunde mere, han ikke får noget af det der Fury, eller hvad noget hedder. Fury. Hvad hedder det? Hedder det ikke Fury? Tror jeg. Ja, Kale, hvad ved du var? Det er min satan. Nu flytter vi lige tilbage igen. Nej, jeg har sgu da. Fuck. Mickey, jeg har crit på. Det er bare klogt. Det er derfor, jeg ikke har en crit page, men man kommer bare til at tage den på, når man spiller en eller anden chain. Nej, det er fordi, at jeg har kun 3 rune pages. Nej, du har ikke en chain ligesom mig. Og så lavede jeg min AD om til crit til 1 game, og så glemte jeg at skifte den. Lee Sin kommer top boys for det. Altså, de dårlige nyheder er, at Kate den masse. De gode nyheder er, at jeg outfarmer hende sådan. Eller, det gjorde jeg i hvert fald indtil sådan nu. Så nu outfarmer mig. Nej. Du har outfarmet hende lige indtil du ikke outfarmer hende mere. Yes, det er sådan der. Og nu er der nok fight med i bot, for jeg så Lee Sin på det nu. Jeg havde allerede det spil her. Jeg kan godt lide det. Det er garanteret. What? SS bot lane. Hold da helt kæft, du næsten 10 der til. Jeg kan ikke noget flash, på grund af de sind kommer gameplay. Jeg fejler hårdt med en gameplay. Ja. Vi mistede 1 for 1, vi fik stadig først godt, så. Men det var deres support, vores AD carry. Var det? Ja. Det kilder sådan helt ind. Der er SS top. Altså, indtil videre vinder jeg lane mod Kane, så det er noget. Jeg outfarmer hende, og jeg outfarmer hende. Nej, men hvad? Jeg outdamager hende ikke.
Nå, så du outfarmer hende ikke. Jo, jeg gør begge ting. Nå. Jeg tror, jeg kun gør én ting. Det lød bare lidt sådan, jeg outfarmer hende. Nå nej, jeg outdamager hende. Fuck dig, det kommer din lille satan. Jeg ved fandme ikke, hvor Trunde mere han er. Nå, nu har jeg ikke Ignite længere. Hvor er du ved at få et kill? Ja. Men min kub er sådan lige pludselig ikke længere range. Jeg får sgu outfarmer den her Trunde mere, fordi han er væk. Det er sådan 12. Han har 12, jeg har 34, jeg ved virkelig ikke, hvad han laver. I kælder 37, jeg har 40. Tænker du, hvis en farmer godt det her? Fuck, jeg farmer lort. Ja, du kunne ikke bare farmer. Du mister sådan alt sit farm. Fuck nice. Du tager Kale hjem. Det er bare sit og push. Fanden. Okay. Nå, jeg har mistet ulti. Så jeg burde roam. Jeg gider sgu da ikke lægge det her ud, hvis der er en FK. Ja, han er FK. Det tror jeg. Lige siden jeg sagde, at der var SS, når han kommer nu. Ha! Det er simpelthen, tror du er, var? Tror du er? Det tror du er noget. Lukker lige en Kom nu. Nej, mor, nej. Det er lige det, mor, du mister dig. Okay, den her Trunde mere, han kan ikke gøre noget. Siden han camper bare sådan midt, som jeg var fucking sikker. Hvorfor fuck man ikke tage et telt med? Nej, hvad lavede jeg? Hvorfor kunne jeg ikke lige have lavet et basic Hvis du mere? lige sådan kommer. Okay, jeg er færdig. Ja. Okay, det er godt. Men det... For fanden, jeg kan ikke tage den her kill her. Jeg tør heller ikke sætte noget ulti, og også købt den der fucking... den ikke... Hvad hedder den? Seekers anker ting. Det er til Sonjas, der bare giver fandens mange andre. Fuck, du var alligevel nederen det der. Jeg kunne easy have dræbt Trunde mere. Jeg ved virkelig ikke, hvad der gav mig. Greedighed overtager ens krop. Nej, fordi du var ikke greedighed, du var det modsatte af greedighed. Jeg skulle nemlig have lavet et basic attack mere, men så lavede jeg det ikke. Hvad hedder det? Ungreedy? Ja. Mindblown. Stolt mest farm hele spillet. Fuck ham, han har ulti. Er Lucas egentlig kommet op for Super 3? Jeg ved det faktisk ikke. Det er sådan, jeg er så fucking tæt på at komme i guld 2, men det er så langt fra. Jeg vinder, så taber jeg, så vinder jeg. Nu er jeg bare stok på 10 point i guld 3. Og jeg ved godt, at guld 2 snart. Er det kill top lane? Nej, turret. Det er godt. Faktisk bedre. Ja, nu dør jeg nok højst sygt. Nej, jeg bliver så flash. Det er ikke sjovt. Pas på at købe. That knock-off though. Kæle kom.
Nej, det ser godt ud. Hvad fanden lavede Trøndemere egentlig? Han stod bare deroppe og farmede. Jeg så der skal så bare lige sende mig på Trinity. Nu skal jeg sgu have min boots of mobility. Kæle har været hjemme sådan en gang. Jeg har været hjemme sådan 3 gange, og alligevel har vi lige farm. Nej, jeg har faktisk en farm med hende. Så. Og nu kan måske ikke få en kill, på grund af, jeg ved ikke mere end nok. Damako. Jeg blokker fuck mig altid. Damako. Vi fyrer det. Jamen, hun har også ulti, har hun ikke? Jo. Lige meget, jeg får lidt synd. Nej, det gør du ikke. Men de får dig. Men det gør jeg. Men jeg er rimelig bange for det. Ja. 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 Burde jeg gå ind? Kan du spise til det? Hvad? Nej, kan du godt kende og altid sådan. Det er sådan, jeg tænker, yes, jeg skal være væk, og så ser jeg bare, for pludselig kommer bare et varmt skud, og så bagefter ser jeg bare det næste. Jeg skal på mit Twitter og Dragon, så kan det fint. Der kom lige et Lux ulti. Jeg skal bare tage den. Der er 2 modstandsteam, og Lux har ikke noget ulti. Og vi siger noget bedre, så... Kraft nogle fælde hårde, hvis de skal miste den. Nej. Det er sådan noget. Hold lige kæft, jeg havde noget legende, der er helt færdigt. Jeg kan ikke hverken til ham. Han er dårlig til wardjump. Stadig fanden siger til ham. Og det samme med den her kæle her. Den er overkælet på røven. Ha! Jeg ved ikke rigtig, hvad den her Trøndemere han laver. Gå ind i hende. Han var her lige, og så fightede vi, og så brugte han bare ulti, mens han havde hældt HP. Døde han? Nope. Okay. Men det gør han nu. Ja, jeg kan godt se. Det er sådan noget en dårlig en. Jeg kan ikke lide Kate, hun eller andet. Hun kan fandme sådan. Wow, jeg har ikke set det, der kommer til at sejt noget, når man quitter. Kate kommer nok top. Så tror jeg, hvis bare lige jeg løber. Det var for SS, så. Men det skal jeg sige nu. Ja, Kale er her. Dræb ham! Woohoo! Nå. Tis, mand. Og det går helvede til lige der var nogen kæle. Bare have mine items. Nu skal der late game. Nu falder jeg også bagud i farm. Og kan du sådan også rimelig langt bagud i farm. Ja, jeg har kun 69. Jeg er 97. Og wow, der er ikke rigtig nogen på modstanderteamet, sådan er god til at farme. Og så Kæle er ikke god. Hun er mere end mig. Men det er også fordi jeg fucking sytter. Min farm den shooter. Farmer bare lidt senere, når vi er ude af lane phase. Men jeg har også 4 kills. Problemet er, jeg kan ikke push mit wave og så gank, på grund af Kate, hun er der bare til at stoppe mig.
Og så outfusionen er bare, og så er der bare free turrets med. Og det var heller ikke sådan sjovt. Men det er nok Wraith. SS. Og få den tilbage. Så må han to Wraith. Okay, jeg fik hans red buff og ham. Nice. Du fik også en blue på det. Nej, den havde jeg... Ja, jeg fik en ny. Coolness. Er du sød? Mhm. Jeg er sådan begyndt at spille Pixelmon igen. Jeg synes, det er kedeligt. Det er sådan... Det er bare... Man løber bare rundt. Og der er ikke nogen handling, rigtigt. Det er fordi, der er en, der fuck hedder det. Du ved Pokémon Fire Red, det der som Lucas spiller ikke, og det som du har downloadet det. Mhm. Der er en der sådan, der er en eller anden der har bygget sådan hele det, og lagt ind i banen som med træner og alt det der. Og nu sidder jeg bare så med på det med James League og sådan noget. Så nu er det ikke bare det normale. Nej. Sådan hvor der er faktisk et mål i det nu. Nice. Hvis det bare var normalt, så var det fucking kedeligt. Det så... Før der løb du bare rundt. Mm. Det er sådan nøjagtigt alle de der steder, hvor der er sådan, hvor man kan få loot og sådan noget i det rigtige Pokémon game, der er også derinde og sådan noget. Nice. Og det er fedt nok at spille. Men jeg stopper nok, når jeg er sådan et klart spil. Wow, god din vej. Jeg tror nemlig, at han har 63 farm. Og jeg troede min den suttede. Wow, den ville komme hurtigt op alligevel. Hvad? Du ved, du ville komme hurtigt op i farm. Ja. Yes. Det er fordi jeg hugger de her minions. Som om de bare var brænde. Farming like Brainer. Jeg får også sådan en bank midt fuldstændig. Det er kinda kort her. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Prøv at se det. Se, mit svær er inde for den. Ej. Jeg tror faktisk godt, jeg kunne have dræbt ham, hvis ikke han havde haft ulti. Lige siden eller hvad? Ja. Ja, okay. For det double kill. Oh, damn, I'm kinda caught here. Okay. Så ulti. Jeg fik et kill. Stop. Nej, vent, jeg fik det ikke. Ikke stop. Jeg troede, jeg fik det. The score of no show continues. Skal vi begynde at group? Ja, jeg er ligeglad, altså. Jeg vil bare have nogle kills snart. No! I'm so bange. Så jeg bare venter på det Luxox, der bare kommer og smadrer mig fuldstændig. Jeg tror det ikke får et kill på de 17, og så kommer Lucian bare, og så får han det der
Basic attack ind, når han laver FP. Og så er jeg bare trist. Så stormer du bare. Iskoldt. Fuck, jeg er færdig. Ja, so done. Åh! Okay, nu er jeg bange for det der Luxolt. Don't worry. Jeg har den væg, som ikke kan blokke det. Ja, okay, så er der ikke noget at være bange for. Exactly. Så. Jeg ved bare, han har fucking kæler fucking ulti. Ellers havde jeg sgu da nakket bare sådan 20 år siden. Det er det kæler til, der bare skulle lære mine kills. Bitch. Åh, for fanden. Der er ikke noget med dit ulti, men nok er egentlig op sådan i starten. Åh, nej, der var det væk. Nej. Åh, Hvad sådan noget, det der? Nox enemies back. Hold helt kæft, Lucia. Fuck. Så er det så ondt. Jo, det gør det kraftigt. Der er så mange kills, jeg kunne få, men jeg fik dem ikke. Nå, oldede du der, oldede. Mika! Stolt! Så fik jeg kill. Nej, hun tager bare ikke den der farm. Der er jo om du ikke mener, jeg skal være der. Nå, nu ved du hvor. Fuck. Ja. Det er dejligt, når sådan noget sker så. Når man ser et varv, så på nummer 1, og så kaster en væg i en forkert side, som kaster en bagvis, og så på foran, så hvor det kommer. Det er nice nok. Det er altså også en af de gode plays. Det viser dig bare, at jeg ikke burde være cool. Ha, jeg vidste det. Sjovt, jeg burde være cool. Jeg har selv kæmpet mig så hårdt op i guldet. Jeg kan ikke engang en fucking kæle. Jeg synes godt, det fandme sådan. Burde måske hjælpe teamerne. Okay, bare komme i patient for at bruge et fucking cool. Ærligt. Jeg split pusher. Jeg kan godt se. Jeg synes, at en farm er sådan fint nok. Ja. Min farm, den begynder også at stige. Nej, lad være med det der. Nej, please.
Hvad fanden grinte du af? Det er sådan, jeg kunne sætte min væg, og, det, og så bagefter jeg satte min væg, så fyrede bare hos Olti, jeg løsfødt kuren. Men så var de bare sådan hurtigt af mig, jeg blev slået, og så døde jeg. Så burde jeg ikke grine mere. Jeg er sygt, det spil her. Fuck, jeg er færdig. Stefan, den er ikke Olti. Tror jeg ikke. Okay, måske Olti. Jamen, jeg har ikke noget mana. But you got the power of diabetes. Har du hørt det i Stick of Truth? This is our pet shop. He's level 19 archer and got the power of diabetes. That's one. Yeah. Yes. Jeg tror, jeg køber en træmat. Du er klog nok. Damn. I am on the ray. What up, homies? Barmor, har du købt noget til mig? Må jeg tage sodavand? Hvor kiggede du så ind? Nej, jeg fik ikke kill med nu. Jeg fik et flag. Oh no, Lucian, you better stay away from this. I'm pretty sure I changed this. Vi kan godt gå på det her tøs, og så være der også tøs, så vi får lidt map-control. We got it, and we get away. Wow, that's one of the food. Tror du, vi kan stille den? Go for it. Så close! Dræber bare den her i stedet. Bitch. Jeg ser, jeg kan stille den. Jeg skal bare dræbe Kale for den. Jeg har endnu ikke minusscore længere. Hold da helt kæft, du står bare i der space. Jeg er 10-5. Okay, this much. Ja, okay, that's by your me, sure. Ja, okay, Sure. Sådan. Ja. Vi bringer det på måde, det der med sure. Ja, okay, vi har sådan rimelig brug for Baron. Altså hvis vi kan lukke dem hen til Baron og vinde... jeg tror. Hvis vi lukker dem hen til Baron og vinde en fight, så kan vi få en inhibitor, og så vil vi åbne op til deres base. Hvorfor går han så hurtigt? Det kan jeg ikke tage. Det slutter virkelig. Det var rimelig godt kill alt. Ellers så var det bare et dårligt hold af dig. Det kan man vel tænke over. Altså jeg er klar på engage. Jeg starter til engage, ja. Hvad så? Hold da et kæft, de når i gang engage, finder bare en, dør han bare. Tak.
Den var ikke... Hvis det var rimelig så lavet. Men hvad fuck kan vi nå at lave? Vi står bare og kigger på det. Eftersom jeg næsten carrier jer, Mickey, så synes jeg ikke, den var så Hvis lav. du carrier, så har du kædet os til, at jeg kan tilbage på et helt uden hjælp. Første gang jeg nogensinde har kunnet det i mit liv. Ej, Det er den start over. er hans ulti blevet lavet om, sådan at han godt kan heal, mens han har ulti Ja, på. han er super. Tror du mere? Nej, det plejer altså Nej, at det kan deaktivere det. Jeg har aldrig klaret det, jeg kører. Hjælp mig! Jo, hvis man bruger ulti, og så man healer, Nej, så men deaktiverer det det er altså. jo- Det plejer det. Det var sådan en liv, man kunne miste. Prøv at se mig, jeg løber bare rundt her. Så jeg vil hjælpe jer, men tak for jer. Det er mit kill der. Det er ingen skill. Jeg stod bare og dansede udenfor. Jeg var ikke stærk, man sagde med den kamp. Der er jeg om. No! Mickey, du ved godt, Kale kom. Ja. Nu kan Tynde med ikke dræbe mig. Kan du se, hvordan det var planlagt? Mhm. Det er godt, at jeg kan ikke se det. Ja. Ej, den her Lucian, han carrier også. What? Hvorfor står der... Prøv lige at gå ind på... tab, score, ikke? Og prøv at se udyr, der hvor der står udyr. Det synes jeg, på mit navn. Det er shit, fam. Udyr renamed. Die on that kill, though. Så bliver man bare, man er mad. Please don't die from cancer, please and burn. Please eat some ice cream, Kaden. Ej. Cool down. Jeg tror ikke, hun er mad. Det skal bare sådan noget værd. Lige sende en skide bare sådan i bukserne. Hvorfor var det ham ikke? Det er Fordi det han der oldede sjovt mig. der fucking stadigvæk. At se dem skide i bukserne godt. Jeg kan ikke fight dem, prøv at se dem. Så bliver jeg ved. Så bliver jeg ved, Mikke. Nej, please don't take me. Ah, det var Ja, lige de er slemme. Heller ikke være det væk. Jeg var sådan useless til at game her. Det kan godt være, at den er mest farme spil, men det er useless. Jeg har også kun en med en Lucian. Prøv at se, det der jeg kan ikke engang gøre. Nej, det kan jeg også da. Wow. Ja, Mikke, jeg flashede lige ham. Det kan jeg ikke gøre med det. Det kan også godt gøre Det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke engang. Det er snyd. Det kan en af de ting, der har fundet fast på bjergene af. Hvor en stor. Nå. Kan du gætte, hvem der fik den store? Det var i hvert fald ikke mig. Der er faktisk et Lucian. Jeg tror, det var Min udyr. kæft, hvor er det Jonas. Jeg kan få det tørt her. Det er dejligt. Og den næste fight, må jeg afgøre sådan noget. Eller gør den? Hvorfor afgør vi det ikke bare nu? Hvad er det sjovt ved det? Nej, hvorfor gjorde du det? Jeg fik Nexus. Fuck. Det er altså ikke noget. Yes. Nå. Ja, 34 LP. Ja. Ja. F. What? Nå. Ses. Okay.